Er I klar? Ja. Nej. Det sidder jo rent. Jeg er væk på 3 i på samme tid. Ja, det er fail det der. Jeg er væk på 3 i på samme tid. Nej, men skal vi ikke bare lave det om så? Vi kan jo sammenligne den med mindst og højst. Ja. Har I styr på, hvad der er ude? Ja. Hvad er det? Det er det højst. Er den færdig, den første? Nej. Nu. Den er helt højere. Og så er den ved at falde ned, hvad? Sandelig. Ja, den var der ikke. Den er længere nu. Ja. Han har en skæld. Det var ikke sygt, der er ikke lukket. Det er spændende. Det er nu til venstre, der sker jo ikke en skid. Nu faldt det lige på længere ned. Det skal jo aldrig oplyse. Det er nu til venstre, der er ikke sket noget. Benny Hitler er jo også... Nej, ikke engang. Hun er der. Det skal du gå. Vi kan jo se den anden. Hallo, hvor er I med? Tag bare hjem. Hvor er I med? Tag bare hjem. Jeg kunne ikke finde jer, og så kiggede jeg ind der og inde og sorterede fra der, så stod der sådan, vi skal lave kemiforsøg, så sådan, I get it, man. Der er nogen, der ikke kan at svare for sådan nogen. Fordi jeg seriøst ikke brugt en telefon i timer. Siger du så på en telefon? Nå. Og filmer. Det er altså ikke færdigt. Jeg tror, det der 10 sekunders forspring, som fik det, er ikke så vigtigt. Så skal vi sige 4 gange, sådan 4 gange den tid. Det vil nærmest have. Det er nu. Det er 22. Hvis du ser gange det yderligere, så går du på 9 minutter og 20 sekunder. Det magter vi altså. Så skal du nok 10 minutter. Det er også næsten færdigt. Jamen, det er nu til venstre. Det skal godt være færdigt om 10 minutter eller 8 minutter. Det tog det vildt så lang tid. Jon! Tog det også lang tid for jeres 0,25 oplysning til at hvor lang tid? Cirka 9 minutter. 9 minutter. Vi skal bare bevise, der er forskel. Okay, fint. Der er forskel. Okay. Ja, der er forskel. Har I set optaget det 9 minutter? Hvad? 3,5. Vi tænkte, vi nok tage 9. Vi kan jo vente til den middags. Vi kan se, der er forskel, og vi optager det til det fint bare. Fortsæt. Ja, det er kvantitativt. Det vi skal lave. Hvorfor er der ikke musik hernede? Fordi... Så er det ikke koncentreret. Det vil jeg også gerne have dig i Kvickly hashtag. Hvad? Har I ikke musik ude på der? Hvad siger du? Ikke noget. Har I ikke musik ude på der? Jo. Inde i butikken, der er højtalere, men de bruger dem ikke. Det er sgu da klart. Ja, der kunne godt være sådan noget stemning. Det er ikke. Der var spart, dengang jeg arbejdede. Det var bare sådan en fucking business. Ja, der skal jo bare være et eller andet. Det er sådan noget 70 musik. Ja. Der skal også bare være et eller andet. Nej, for det var det samme konstant. Og det var sådan mega fail, fordi så reklamerede den der radiostation bare for alle mulige andre butikker end Spar. Det var bare sådan, kom i Rema og køb det der. Det var bare sådan lidt... Nå, men seriøst. Skal vi få sige det, eller hvad? Kom nu i billedet! Nej, men jeg skal bare se. Du kan sige den. Det skal dig. Er det mig, der er sur, eller hvad? Det skal dig. Du kan sige den Ja, vi har højeste sagt noget. sluttede ved Det 35,7. skal dig der. 35,7. Hvor meget? Hvad? 35,7. Er du glad i dag, Ben? Ja, selvfølgelig. Det
Det var dig, der kom med sur. Hvorfor? Men den anden, den er værste sur. Hvad? Hvad siger du? Hvad gør jeg? Du er bare irriterende. Hvad gør jeg? Hvor er irriterende? Du er bare irriterende. Hvad gør jeg? Det er bare dig. Fordi jeg har taget en night speaker. Det er derfor, jeg er sur. Det er derfor, jeg sidder og er sur. Er det derfor? Ja, det er derfor, og det er derfor, jeg sidder og tænker over det hver dag, hele tiden. Hver eneste gang, du er derhjemme. Ja, hver gang der kommer en koncert, bare sådan, hvorfor Oliver bedre end mig? Jeg var bedre. Klasse. Så du skal altså til at begynde på turen, hvis du skal være der. Jamen, det er bedre end dig. Super. Ja, det er umuligt at låne af dig. Hallo, skal jeg ikke bare sige, det var det? Den er jo færdig nu. Jeg er lige kommet med i turen. Jeg er lige kommet med i Tour de France. Jeg har lige kørt den der Dauphiné. Tiden, den var...